Velkommen til anden episode af Gøglerliv, en podcast om gøglere og artister i Danmark. I hver podcast taler vi med en kunstner om, hvad der får dem til at gøre det, de gør, hvordan de kom i gang med at optræde, og hvad der udfordrer og inspirerer dem. I dag kan I høre gøgleren og klovnen Tony Trafolikum fortælle om, hvordan han allerede som 10-årig begyndte at optræde, og hvordan det frie, omrejsende gøglerliv er vigtigere for ham end selve det at stå på scenen. Din vært i denne episode af Gøglerliv er Søren Visby fra Det Flyvende Kuffertcirkus. Jeg hedder Søren Visby og er den ene halvdel af Det Flyvende Kuffertcirkus. I Det Flyvende Kuffertcirkus, der har vi noget, vi kalder vores faglige storebrødre. Det er dem, vi sådan har fået inspiration og har lært af og set op til gennem specielt de første år af vores karriere. En af dem, det er Tony Trafolikum, og ham har jeg fanget her, og Tony, første gang jeg mødte dig, der mødte du ikke mig, men jeg så dig første gang i 1984 til Karneval i Silkeborg, hvor du optrådte med Cirkus Freja. Ja. Hvad var der sket inden da? Ja, lige den dag var der sket et lille uheld, eller jeg kan huske, vi skulle gå optog, eller der var et optog, og vi kom jo der med vores store hestekaravane med Cirkus Freja, og jeg kan huske, at hestene blev vildt skræmt for det der optog, så de brød ud af indhegningen og løb ned i Silkeborg by. Dette var et kort uddrag af podcasten Gøglerliv. Hvis du vil høre mere, så gå ind på gøglerforum.dk. Her kan du høre podcasten i sin fulde længde. Du kan også tilmelde dig nyhedsbrevet, så får du automatisk besked, når der kommer nye episoder af Gøglerliv.